at sige med blandt selv slikhylden. Og også hjemme i soveren. Jeppe, han er klar her. Ja, tak. Kæft, det er godt nok klistret, det her. Ja. Hey, du kan ikke bare stikke fingrene i den ene dåse, og så i den anden, uden at tage handsker på. Nej. Ej, det er meget bedre, end jeg havde regnet. Høj, et billede. Lasse skriver, det er godt nok et stort udvalg i dag, og den der variant har jeg sgu ikke lige prøvet før. Nej. Så er det tid til fredagsskuff. Det er utroligt så meget, man kan få for en krøllet halvtræller. Du ved godt, det er noget billigere ned over grænsen. Ej, du hvad? Jeg synes, udvalget var bedre sidste fredag. Hvad siger du? Skal vi gøre det i Netto, eller skal vi gøre det i Føtex? Nej, tak, den gider jeg ikke. Jeg knækkede en tand sidst, jeg smagte på den. Nej, nu blev posen alt for tung. Ja, og det sker. Ja, men den bliver hurtigt tømt jo. Ej, jeg kan tage en. Ja. Man får helt ondt i kæberne efter sådan en omgang. Men nej, hvor jeg elsker stjernemix. Og så er der den her. Hvis du ikke passer på, Camilla, så ender du med at blive tyk. Ja. Kunne du godt have sagt. Kan du lige holde din plads i køen, Gitte? Alle skal jo også lige have mulighed for at komme til, jo. Ved du hvad, Gitte? Hvis du sutter længe nok, så ender du med at få en blå tunge. Jeg kan ikke. Det her smager mere fisk end af selv lakrids. Hvad er det for et slik? Hvor flatter du slik, han?